Nå, det er her, du gemmer dig. Hej. Hej. Godt, du kunne komme. Hej. Sid ned. Tak. Jeg har lavet en kop te til dig, hvis du kunne tænke dig en. Jo tak, det lyder lækkert. Suppe. Ja, tak. Jeg tror, det er okay nu. Ja. Ja. Du kan også selv røre, hvis du synes, det er bedre. Sikke en rum. Det er så fredfyldt. Det er jeg glad for, du synes. Jeg har også glædet mig til, at du skulle komme. Ja, det har jeg også. Nå, men jeg er så spændt på at høre det. Høre hvad? Det du skrev, at du havde planlagt noget mere, vi skulle. Ja, det her ikke sådan helt husk, hvad jeg mente med det. Hvad mener du? Hvad er det så, hvad er det? Ja, det tænker jeg. Jeg havde i hvert fald ikke planlagt mere. Så tak for ting. Du er rigtig hyggelig. Jeg håber, vi kan gøre det igen en anden gang. Så hej.